for gymnastik og fitness på landsplan. Og det er en rigtig stor fornøjelse at få lov at sige goddag til aspirantholdsstævnen 2013. Så, kære gymnaster, kære højskoleelever og kære gæster. Aspirantstævnet, det er noget helt særligt. Og allerede ved det første aspirantstævne for rigtig mange år siden, så udråbte deltagerne aspirantstævne til det fedeste stævne nogensinde. Er det stadig sådan? Det er nemlig rigtigt. Aspirantstævne, det er noget særligt. Og man går på aspiranthold af mange forskellige grunde. Er det ikke rigtigt? Ja. Uanset hvilken grund, så udgør I sammen med alle de andre landsdelshold de bedste gymnaster i Danmark. Det var sådan en gang, at man som på et aspiranthold aspirerede til at komme på rephold. Sådan er det ikke mere. Det er langt mere nuanceret. Nogle af jer har simpelthen bare valgt at være aspirantholdsgymnaster, og det er rigtig fint. Og sammen med alle de andre landsdelshold, så er I faktisk foreningens guldklumper. I er med til at kitte Gymnastik Danmark sammen. Og nu skal vi høre rigtig godt efter, for nu laver vi lige sådan lidt hurtigt forskningsdata her på frivillighed. Så, hvor mange enten er eller har været instruktør i en forening? Opstå. Opstå. Sådan! Hey. Det er sejt. Vi er lige stående. Vi er lige stående. Hvor mange er instruktører nu? Sådan! Hvor mange er eller har været frivillige som instruktører, bestyrelsesmedlemmer eller løse andre opgaver i en forening eller landsdelsforening? Opstå. Sådan, vi må gerne klare jer selv. Og hvem har været involveret i at arrangere aspirantholdsstævnen 2013? Hvor er I henne? Sådan. Se, om lidt, så ved jeg, at borgmesteren gerne vil sige noget, og han ved om nogen, hvad det betyder, at nogen uge efter uge yder en indsats som frivillig. På den ene eller den anden led. Og også, at I er aktive gymnaster. Det er måske ikke så tit, at I tænker, at I løser store samfundsopgaver, mens I hjælper lille Magnus rundt i en redskabsopstilling. Men sådan set i et lidt større perspektiv, så er det faktisk det, I gør. Så ræk lige en hånd frem, find den nærmeste skulder og klap på den. Det var godt. For nu skal vi til det. Aspirantstævnet har 90'erne som tema. Og i 90'erne fik vi snabel af og mobil. Danmark vinder EM i fodbold, bodyguard, Beverly Hills, sneakers og Dr. Martens støvler. I 90'erne fik jeg min yngste datter. I 90'erne var jeg stadig efterskolelærer, og i 90'erne nåede jeg at være instruktør på 2 landsstævner. 90'erne var en fed tid, og I kan bare sige, hvis I mangler lidt udklædningstøj fra 90'erne, så kan I komme og låne det af mig. Så her aspirantholdsdeltagere, stævnedeltagere, I ønskes et helt fantastisk aspirantstævne. Giv gas og giv plads. Godt stævne.
Kære unge mennesker, hjertelig velkommen til IKAST. Det er en fornøjelse at se sådan en begejstring for det, man har entusiasme for, det man rigtig har lyst til. Og når man sådan hører præsentationen her, og det der med frivillighed, så må vi sige, at det er noget af det, vi virkelig går op i IKAST. Frivillighed er en af de der store emner, der er oppe på den politiske dagsorden lige nu. Det er vigtigt, at der er nogen, der tager sig af børn og unge, men det er i virkeligheden også vigtigt, at vi hele livet igennem husker at tage os af hinanden, gøre noget for hinanden, være noget for hinanden, vise omsorg osv. Og det er noget af det, man lærer, når man er aktiv i idrætslivet. Det her stævne, det er et stævne, hvor frivillige i meget, meget høj grad har trukket læsset med at få det til at blive til noget. I er mere end 1000 deltagere, som jeg har forstået det, og der er frivillige, der trækker rigtig meget af læsset i den her sammenhæng. Der, hvor I sover i forbindelse med selve arrangementets afvikling osv., så frivillighed, det er rigtig, rigtig vigtigt, og det håber vi på, I vil opleve her i IKAST, at det også fungerer. Ikast-Brande Kommune, vi er sådan set lidt kendt for at være en idrætskommune. Vi har nogen, I kender. Vi har FCM, som nogen kender. Vi har både håndboldpiger og fodbold. Og så har vi en idrætsefterskole, en idrætshøjskole. Vi har et Sportstar College osv. Der er rigtig meget idræt her. Vi er rigtig glade for idræt i Ikast-Brande Kommune. Det her, som I mødes om nu, som jeg forstår det, så er det sådan, at det er de lidt mere dedikerede, dem der virkelig har lyst til at udøve deres sport, og i virkeligheden blive rigtig gode. Vi håber på, at I i hinandens selskab får udfordringer og glæder, kammeratskab osv., sådan at det her det bliver en rigtig god, uforglemmelig weekend, hvor jeg har haft det rigtig sjovt og rigtig godt, og haft nogle gode og spændende dyster. Gymnastik, det er jo også noget af det, der gør, at vi skal det der med at huske at bevæge sig. Jamen det er noget af det, vi kigger i hele vejen op igennem livet. For det er jo rent faktisk sådan, at når livet slutter, det er når man bliver rigtig gammel, så har det en konsekvens, hvordan man har levet livet i årene, der er gået inden. Så det forhold, at I dyrker jeres krop, dyrker jeres bevægelse, det er vigtigt også for en sund sjæl i et sundt legeme. Og det er jo en af de ting, vi siger til hinanden. Så jeg vil sige 1000 tak til de frivillige, der trækker læsset her. Jeg vil sige hjertelig velkommen til alle I unge mennesker, og jeg håber, at I får en rigtig god weekend. Hjertelig velkommen til IKAST. Hej, og for tredje gang, velkommen til Aspirantstævnen 2013. Mit navn er Henrik Møller. Jeg er blevet valgt til at være stævneleder til det her i en gruppe på 7 personer, som har gjort det her stævne muligt. Og vi er i stævneudvalg. Vi har et stævnekontor lige herhenne. Hvis det er sådan, der er nogle spørgsmål eller noget, så kan I komme hen. De render rundt i sådan en jakke, ligesom jeg har på her. Hvis det er sådan, der er noget i tvivl om, spørg. Vi er selvfølgelig også stolte af, at op mod 1070 mennesker deltager har meldt deres ankomst her i dag. Og så er vi glade for, at op mod 80 frivillige og i Ikast-Brande Kommune gør det her muligt, for at vi kan være her i Ikast-Brande Arena og holde et brag af et 90'er fest og opvisning. Jeg har lige lidt praktiske informationer. I dag, fredag, lige om lidt, når fanerne går ud, så er vi åbne. Der har vi outsourcet det til 2, til Camilla Tolstrup og Carmen Lea Hansen, som har arrangeret det hele ved hjælp af nogle af de andre amtshold og lokalforeningshold, der er her i området. Jeg ved ikke, hvad det er. Vi ved ingenting. De har bare sagt temaet af 90'erne. Så har vi opvisning. Så er der café med sandwich og lidt musik efterfølgende. Og i morgen tidlig ude på skolerne, der er der morgenmad derude. Så er der opvisning. Så har vi noget frokost over i hal C, som er længst væk herfra. Og der er noget med nogle farvekoder. Der er noget med, at lysrød billet det er 11,45 og grøn billet det er 12,25. Og så er der noget med overlop. De skal gå lige efter middag, så derfor så får de middagsmad lige bagefter. Så er der opvisning igen. Og så er der Wheel of the 90's.
fest, hvor der kommer en lille 90'er-band. Og instruktører, I skal huske, at armbånd de udleveres lørdag eftermiddag på stævnekontoret. Eller en holdansvarlig, hvem vi sender. Søndag, der er morgenmad på skolerne. Der er ledermøde lige heroppe bagved for instruktører. Så er der afslutning herinde i hallen. Og så er det tiltænkt, at det her med vejledning, efter endt opvisning for de fleste hold, at det foregår oppe i Handelsbank Loungen, som er lige heroppe på min venstre side. Det foregår, når man går ud her, går man ud, og så går man lige op ad trapperne, og så er man derovre. Og har I ikke hentet den endnu, så husker vi at få udviklet en app. Den kan måske besvare mange af jeres spørgsmål, eller skabe nogle nye. Derfor har vi så også vores stævnekontor. Og til slut, som I måske har set på Facebook, så er der blevet mulighed for at efterbestille mad til hjemturen. Det er på førnævnte stævnekontor. Det koster 50 kroner, som jeg husker det, og så skal vi lige have oplyst med navn og hold, så skal det på en label, og så får I det udleveret på søndag. Og jeg kan fortælle jer her igennem stævnen, der har vi en konferencier, Thomas, som vil forsøge at guide jer hele vejen igennem. Ham vi kommer til at møde her efter åbningen. Han skulle gerne præsentere de her 18 tilmeldte hold, vi skal igennem. Og ellers så er der kun én ting at sige. Ha' et helt fantastisk stævne.